Stop. Hold ind til siden. Den er vist ikke helt lovlig en knald 30 at være, hva'? Er det ikke anden gang i den her måned, jeg fanger dig, hva'? Nej, det ved jeg ikke helt. Er det det? Nej, det kan du godt droppe. Det er den samme scooter, og det er jo dig, Svend Erik Skov. Ja, jamen det var da godt, du ikke fanger mig på den allerhurtigste. Kører du virkelig altid så hurtigt, Svend? Ja, jamen det gør jeg altid. Hvorfor tror du, der er en fartbegrænser på sådan en her? Jamen det ved jeg da ikke. Jeg piller den jo bare ud med det samme. Jeg konfiskerer sgu din scooter nu, Svend. Og næste gang jeg ser dig køre for hurtigt, så udsætter jeg dit kørekort. Ja, men næste gang kører jeg på den hurtige, og den fanger I mig sgu ikke på.